udskiftning af regulering på Vitodens 100. Man skifter hele kontrolboksen her og monterer den i kedlen. Derefter tager man det medfølgende papir og i henhold til hærselsnummer finder hvilken reguleringstype det er. Og her i den her situation her, der er det den der hedder 75 43 420, og det vil så se, at den skal stå på parametersats 7. For at få den i parametersats, så vi kan indstille den, er det vigtigt, at man flytter lusen til 3 og 4 i stikket her. Starter kedlen, tryk her, og lad den køre indtil den falder fuldstændig til ro, og begge potentiometer her skal stå i 0. Nu er kedlen faldet til ro, så drejer vi begge potentiometer i midterstilling og drejer den her med varmen ned på 0. Som senest så står den her og blinker, og med den her kan vi så stille hvilken parametersats vi skal sætte den i, og den skulle hedde 7 her før. Sætter vi den i 7. Står den i 7, og så lader vi den stå der indtil den er færdig med at blinke. Og når kedlen er færdig med at blinke, er parameteret stillet. Der er kommet den der. Slukker for kedlen. Og så skal vi huske at sætte lusen tilbage igen. Og så skulle kedlen gerne køre.